Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til All The Mods 8. Siden sidste gang har jeg minet noget mere og fundet nogle af de ting, vi manglede. Så vi har en masse quests herinde, vi skal claim. Men vi mangler nogle ting her. Jeg mangler noget string, så jeg tænker, hvis vi lige... Ja, vi går det bare herover. Jeg kan lige den her hernede, og så skal vi faktisk lige have en hoe. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik herop. Jeg har en ting på mig, men... Det er vane. Og to blokker sådan der, så får du 16 pinde. Det er ret fedt faktisk. Okay, så skal vi lige have sådan en her. Og så skal vi lige gøre sådan. Vi skal ikke bruge ret meget, fordi vi skal ikke farme sådan her på den her måde i ret lang tid. Men nu kan vi lige plante dem her, og så lave nogle af dem her om til det her. Fordi vi skal bruge noget string, og dem her, de giver string. Så hvis vi lige vokser nogle af dem, så tror jeg nok, at vi kan få en masse string ud af det her. Lad os prøve at se. Sådan. Og dem her, kan vi lave dem om en til en, eller er det... Hvordan er det? Er det tre? Nej. Jeg synes det var, kan jeg lave dem om til flag string, og hvad kan jeg så bruge det til? Det kan jeg bruge ligesom almindelig string, åbenbart. Lad os se, om det duer. Okay. Eller så må jeg plante en anden flax. Jeg har en anden flax også. Kan vi så bruge det som string? Der er nogle ting, jeg gerne vil lave. Prøv at lave sådan en drying rack her. Den siger, at jeg ikke har string. Så vi skal bruge det her. Thermal cultivation. Jeg tror ikke, jeg har nogen af de flax seeds. Så jeg skal bruge nogle string. Nå, noget andet, vi kan gøre. De her flax flowers her, de er faktisk meget gode, fordi dem kan du lave om til. Jeg synes, jeg kunne lave dem om til blue dye. Nå, jeg skal bare bruge 4 af dem, det derfor. Sådan. Så det er rigtig godt, hvis du skal bruge blue dye, og du ikke har... Hvad hedder det? Lapis, for eksempel. Nu har jeg en masse skræmmende i min inventory. 2 sekunder. Okay, så fik jeg ryddet op i mine lommer. Ham her, han dukker op hele tiden. Du, hvad har du? Hvad vil du? Du har ikke noget at have. Der er faktisk en quest for at nakke ham her. Så lad os prøve, om jeg kan gøre det. Okay. Så ham der. Stå stille, du. Tak. Kill the trader llamas, og så skal vi nok ham her. Kom her. Hey, stå stille. Sådan. Aha. Okay, der er en quest, fordi han dukker hele tiden op. Han er ret irriterende. Du kan faktisk, du får noget tøj fra ham, når du slår ham ihjel, og så kan du lave sådan en rock. Okay, så tvinger du traderen til at spawn på det rock. Okay. Lad os prøve at se, der er en bounty board her på ham. Her. Kill the trader. Så får vi et svær, noget XP og nogle andre ting. Men det vigtigste, vi fik fra det der, det er faktisk det her skilt. Det her skilt, det siger til traders, at de skal blive væk. Så kommer de ikke længere nu og dukker op, så det er rigtig godt. Og så fik vi nogle andre ting her. Jeg har stadigvæk ikke fået en string, så det må vi lige vente med. Se, der var nogle andre ting her. Hvad har vi gjort her? Vi har slået nogle zombier ihjel. Okay. Så får vi nogle ting. Og her, hvad har vi gjort herinde? Og jeg fandt en af de her waystones her. Jeg er ude og lede efter ting, og så fandt jeg en waystone. Den er faktisk lige her. Og den er rigtig fed. Det betyder, at du kan stille den her, hvor du bor. Sådan, og så kan vi skrive home. Og så hvis vi finder andre waystones rundt omkring i verden, så kan vi teleportere imellem dem. Og alt efter, hvor langt der er imellem dem, jo mere koster det. Okay, og så fordi vi lavede en hoe og farmede lidt. Og her har vi endelig fundet guld. Hov. Ej, vi skulle bare tage dem, det var det, vi skulle. Okay, det var så alle dem. Food og farming, der har vi fundet nogle leads. Jeg har lavet sådan en shears for at få. Jeg har fundet nogle æg her på et tidspunkt. Jeg har klippet nogle får. Jeg mangler stadigvæk noget læder. Jeg fik faktisk en læder, der er fedt nok. Jeg skal finde 10 fjer. Okay, men nu fik jeg en læder, tror jeg nok. Gjorde jeg ikke? Jo, nu har jeg læder. Godt. Så skal vi have det der. Og det andet læder, hvor er det henne? Det kan jeg ikke lige se. Sådan. Har vi så nok til at lave den her? Nej, fordi vi har ikke string. Ej, hvor irriterende. Okay. Jeg rydder lige op i min kasse igen. Sådan. Mens jeg er ude at lede her, der fandt jeg noget, der hedder en... Jeg tror, det hedder en spider cave. Lige herover. Jeg kiggede ikke i den. Jeg så den bare, og så lavede jeg lige et waypoint, sådan, så vi kan finde den igen. Så tænker jeg lige prøve at kigge. Skal noget... Stor område med græs, det vil også være godt. Hvad er nu det her? Nå, det er her, vi har været. Okay, den er lige herovre på den anden side. Jeg har også fældt en masse træer, sådan for at have nogle ressourcer.
mine en hel masse, smelte en masse af de der ressourcer. Sådan, så når vi skal i gang med at bygge, så har vi noget. Sådan. Hvad fik vi her? Nice, det var den, jeg ledte efter. Industrial Hemp Seed. Den var lige der. Er det hernede? Nej, det er om på den anden side, den her lille bakke her. Jeg har min spand frem, fordi jeg vil godt lige fylde den op igen. Men jeg tror nok, der er vand hernede. Ah, nej, det var der ikke. Nis, okay. Der er vand derovre. Lad os se, om vi kan komme ned uden at dø. Jeg kan godt lide at have en vandspand, fordi det er en god måde at komme op og ned på. Men her er i hvert fald noget string. Så vi kan få noget af det her. Nu kommer alle der kopperne. Prut, sagde den. Undskyld. Hvor gik han hen? Han er dernede et eller andet sted. Der er han. Det var den første, jeg nakkede åbenbart. Vi skal bare lige have noget af det her string her. Jeg ved ikke, om vi er klar til at gå herind endnu. Ja, hvis han vil få mig ham der. Godt med det. Og så sidder vi fast i den der. Jeg ved godt, der er flere af dem herinde. Der må være nogle spawner også et eller andet sted. Der er sikkert mange af dem. Så jeg kan lyse noget af det her op. Kan I ikke holde op med det der lidt? Stå lige stille. Hallo? Det var da utroligt. Gå væk. String. Okay, hvor meget har vi? Vi har 15. Okay, der er noget. Hvad er der inde i den her? Der er ikke en spawner. Ja, spider spawner. Den skal i hvert fald dø. Sådan. Hvad har vi nu? 49. Okay, så kan vi godt gå home. Dejligt. Okay. Så fik vi nogle ting her. Vi fik noget mere uld. Det var glimrende. Det skal vi faktisk bruge, så skal vi bruge det her, og så skal vi bruge det der string. Dejligt. Og her, jeg har lavet en ny kasse, dem der. Dem kommer vi til senere. Godt, nu kan vi lave sådan en drying rack her. Jeg skal have en pind og en slab. Det tror jeg godt, jeg kan klare. Har vi ikke? Jeg har ikke nogen pinde her endnu. Okay, så må vi lave det. Sådan. Jeg skal bruge en slab. Og en pind. Fordi så kan vi nemlig lave sådan noget her, der hedder drying rack. Ja, og så kan vi hænge den her, det er derfor jeg lavede den. Så kan man hænge ned på noget deroppe i toppen. Og så kan man tage sit rotten flesh, og så kan man hænge det her på. Og så bliver det simpelthen lavet om til læder. Det er rigtig fedt. Det var godt. Så kan vi lave den her backpack nu. Vi skal lige have en kiste. Det kan vi godt finde ud af. Sådan. Så kan vi nemlig lave en backpack. Ja, det er så godt. Og så er det en quest. Så kan vi nemlig opgradere den. Jeg har noget jern. Og han har guld. Så kan jeg ikke huske, hvad der kommer derefter. Men hvis vi tager den her på nu, så åbner den. Så har den tre rækker, kan I se. Så hvis vi så opgraderer den med jern. Roots. Sådan. Så har den seks rækker. Og så kan vi tage sådan her. Og så kan vi putte noget guld rundt om. Og så har det ni rækker. Og hvad er det så, man kan gøre derefter? Det er diamanter, har vi nok af dem. Vi har 10, det vil jeg godt vente med, faktisk. Så vi putte det der ind igen. Så kan jeg så putte den her ind på min back. Jeg har en backslot herinde. Den kan være, den kan være deroppe, der eller hernede på body også. Den kan være tre steder, så du behøver ikke tage den der brystplade af. Okay? Og jeg har så sat en knap op på min mus, hvor jeg kan åbne og lukke den automatisk. Så jeg kan bare putte de ting, jeg ikke skal bruge hele tiden, den kan jeg putte herind. Og så kan jeg rydde op i min inventory på den her måde. Det er rigtig rart. Okay? Så jeg har bare en knap på min mus. Nu har vi også fået nogle, vi har løst nogle quests her. Her er basic storage. Der har vi fået sådan en backpack. Det får vi nogle XP for. Og vi får nogle flere ting her. Og så skal vi lave sådan en base her. String og leather. Okay, det, har vi nok af det? String og leather. Nej, vi har ikke mere leather. Vi har lige brugt det hele. Godt nok, men det gør ikke noget. Den næste ting, jeg vil lave, det var en af dem her. En rød farve. Og så skal vi have en uld. Med rød farve, fordi vi skal bruge en rød uld, og så skal vi lave den her, det her market her nemlig. Så skal vi bruge wood logs, og dem har jeg puttet herind nu, så den kunne den ikke finde, okay? Lad os prøve igen. Sådan, så får vi sådan en market her. Okay, den kan vi stille herover. Fordi vi gider ikke høre på ham hele tiden. Og han kommer op af jorden den her gang, okay. Godt, så får vi en trader villager dernede. Ham skal vi... nu er det her blevet lavet til læder. Se, hvor hurtigt det var. Det var fedt. Så skal vi lige have en af dem her. Boop.
lige lægge noget af det her væk, vi ikke skal bruge. Og vi fik en energy upgrade. Nice. Okay. Så skal vi lige snakke med ham her. Dags du. Og så skal vi have en avocado sapling. Den der. Og den koster en af dem her. Boop. Ja tak. Okay. Den her kan vi. Vi kan plante den et eller andet sted. Jeg sover lige. Vi kan plante den, og så kan vi vente på, at den vokser op. Og så er der avocadoer på selve træet. Så hvis vi lige tager det her, sådan, og måske lidt mere, det ved jeg ikke nu. Ej, min inventar er noget rød. Nej, det var lidt bedre. Okay, så vi planter det bare lige her. Og så skal vi have det til at vokse op, og så skal vi lige spise lidt rød. Og så her på træet, der vil være avocadoplanter, dem der. Boop, dem her, og de er rigtig gode, fordi jeg kan spise den, som den er nu. Men hvis jeg putter den på oven på min toast her, så går den her fra at være 3,5 og 5,5 til at være 5 og 12 i stedet for. Bare ved at putte avocado oven på den toast der. Sådan. Okay. Men vi kan ikke vente på den, når den vokser op hele tiden. Så hvis vi lige fælder det her træ her, og håber, vi får en sapling. Vi fik i hvert fald en masse avocadoer. Okay, vi fik nogle avocadoer. Det er godt nok. Så kan vi nemlig gå herop. Hvis jeg kan gå udenom den der. Og så herop, der har vi en sapling. Og så kan vi tage en sapling. Og to avocadoer. Yes. Så får vi et ny af de her saplings nemlig. Nice. Okay, og det kan du så blive ved med at gøre, hvis du vil. Noget, jeg synes, jeg hellere vil gøre, det er, jeg er i gang med at lave noget af det her terracotta her. Og vi skal også bruge noget af det her. Og så skal vi smelte noget af det. Så skal vi lige have noget kul. Undskyld, jeg bladrer rundt i alle mine ting her. Der er mange tasker at holde styr på en gang. Den der skal vi ikke have. Den væk. Den der er væk. Den der er væk. Sådan. Fordi vi skal nemlig bruge noget brick, og vi skal bruge det her terracotta her. Med det kan vi lave noget, der hedder en botta. En botany. Den her. Boop. Den her kan vi lave en flowerpot. Okay, så der skal vi bruge en pot og noget terracotta rundt om. Og det er derfor, vi smelter det her. Fordi vi skal bruge tre af dem her til at lave en pot. Sådan. Og så skal vi have terracotta rundt om. Og det er bare ler, jeg har smeltet det her ud. Så får vi den her botanic block. Så kan vi tage noget jern. Og en kiste. Og så kan vi lige lave en hopper. Sådan. Oop. Og så kan vi tage den der ovenpå her. Aha, så har vi sådan en. Den kan vi så tage og stille et eller andet sted her. Vi skal lige have kisten ned først. Nu har vi bare den her ene for nu. Men senere så laver vi noget bedre. Men her, og så skal vi have en jord i, og så skal vi have den der i. Og nu ved den her så stor voks, I kan se oppe i venstre hjørne, hvordan avocado seedling her, den vokser. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan putte bone meal ind i den, eller om jeg kan bone meal den. Nå, det kan jeg godt. Se. Nu bone mealer den. Og det, den så vokser, det smider den ned i kassen nedenunder. Og den står bare lige så stille og hygger sig. Så mens vi laver andre ting, så samler vi de her avocadoer ind her. Så det er rigtig fedt. Og det er bedre mad. Og det er den forkerte. Sådan. Okay. Det var det for nu. Jeg skal lige rydde op mine tasker igen. Den her industrial hemp, vi fandt, den har lige plantet, og den kan vi vokse på den her måde, bare med bone meal. Og det er den, så dropper. Det er ikke den bedste plante der. Der er en tredje flaxplante, der er endnu bedre. Men den her, kan du tage det her hemp, og så kan du lave direkte om til string på den der måde. Så det vil jeg bare lige vise. Hvis du mangler string, så find flax seeds. Du kan bruge string fra dem. Okay, der er noget, jeg gerne vil lave her. Lad os prøve at se, hvis vi nu gør sådan her, og så vi laver sådan en glistening melon og en golden nugget, og så bruge golden apple. Dem har jeg fundet nogle af, så der er ingen grund til at lave et faktisk. Så kan jeg nemlig lave den her feeding upgrade. Så skal vi lave den her først. Okay, det var godt, vi havde noget string nu. Og så med den her feeding upgrade, skal vi lige have en ender pearl. Den har vi heldigvis en af der. Den her feeding upgrade, den kan jeg putte ind i min taske herover. Og jo mere du upgrader din backpack, nu det her gold, du kan upgrade den 2 eller 3 gange mere, jo flere af de her slots får du. Okay, herinde i den her feeding upgrade, der kan du åbne herover, så put din mad ind, og så sige, hvilken mad du gerne vil have den til at allow dig til at fodre. Så nu har jeg den her i min taske, og nu skal jeg aldrig mere tænke på at spise på nær, når den her den løber tør. Forresten, er der kommet nogen hernede? Se, der er kommet 8 allerede. Og en ny sapling, fedt nok. Så på den måde, så kan du få tasken her til at fodre dig automatisk. Det er rigtig fedt.
Sådan. Så skal vi også lige have sådan en her. Det var forkert. Det var ikke det, jeg ville. Jeg er sikker på, hvordan er det så? Skal man gøre det op i toppen, eller hvad? Nej, hvad med i midten så? I midten? Nej. I bunden? Ja, der var den. Sleeping bag. Den er nemlig rar at have med. Så du altid kan have en seng på dig. Det er rigtig fedt. Lad os lige smide det der ind igen. Og det her ind. Sådan. Den her upgrade her, det er en kiste opgradering. Eller faktisk en... Jeg tror, det er en kiste eller en barrel. Prøv at se. Det var en kiste opgradering. Og den fik jeg som reward for nogle af de her ting herinde, vi har lavet. Nu har vi lavet den der feeding upgrade, så får vi en reward for det. Hov, resources, food and farming. Hvad har vi lavet her? Vi lavede den der market der, hvor vi solgte eller købte den der avocado sapling. Og her fortæller den os om de her botany pots her. Det er rigtig godt. Hvad har vi gjort i mekanisme? Har vi fundet noget? Hov, vi har fundet vores første osmium. Og så siger den, at vi skal lave vores første heat generator her. Den markerer jeg lige. Og så dukker den op herop. Vi kan lige fjerne den der, vi har lavet. En magnet kan vi også lige se på, om vi kan lave. Jeg skal lige af med alle de her ting her. Jeg beklager, der er rod. Der er så mange ting. Den der skal derop, og den der skal derhen. Okay, magnet, hvad skal vi bruge? Jern, ender pearl, redstone og det der. Jeg tror nok, vi har... Vi fandt nemlig her nebulous hearts her. Og dem kan du lave om til ender pearls på den der måde. Så du skulle have en redstone og den der, og var det 5 jern? Jeg scroller på musen, når jeg gør det der. Og så har vi en magnet. Det er et genialt item, det her. Så det, den gør, det er, at nu ligger der nogle items derinde. Hvis jeg shift højreklikker nu, så tænder jeg på magneten, og så suger den alting til mig. Så kan jeg shift højreklikke igen og slukke for den. Og på den måde kan du sådan, ja, samle ting op automatisk, når du er ude omkring. Det er rigtig fedt. Yes. Vi skal kigge på en sidste ting her lige om lidt, men jeg skal lige sove. Jeg skulle lige hente noget vand hernede, men så kom jeg i tanke om, jeg så den her. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Kan I se, hvad det her det er? Au, vent. Det var irriterende bær, der forgifter. Hvad er det her? En kat? Lad os prøve at se, hvad der er inde i. Hvad er der noget inde i? Det var der måske ikke. Jeg ved ikke, hvad det her det er. Er der noget ovenpå? Ja, det ved jeg ikke. Det var da underligt. Nå, men så vi det. Jeg skal lige have noget vand, nemlig. Det er jo hernede, vi var nede og kigge på den der svamp der. Og vi fik tæsk af... Hvad var det? Goose? Eller hvad det hedder? Okay. Nu fik vi lige noget af det der. Det er fint nok. Okay, hjem igen. Skal vi lige have... Jeg prøver at vise jer et trick. Jeg går den forkerte vej. Jeg er helt discombobulated her. Hvis vi lige tager... Har vi noget jord? Vi kan lige tage 2 jord her et eller andet sted her. Joink. Og så putte dem her. Og så vi fylder vand i den her. Og den skifter selv. Sådan. Og så... For at komme til Twilight Forest, det er det, jeg vil nu, så skal man bruge blomster hele vejen rundt om. Så du bruger 12 blomster. Men hvis du bruger saplings i stedet for blomster... Sådan. Så kan du nøjes med 8 af dem. Jeg skal ikke bruge dem her. Sådan. Nu kommer der folk hjem. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Okay, undskyld afbrydelsen. Det var lige min datter, der kom ind på efterskole. Hun er syg desværre, så hun gik direkte i seng. Okay. Hvor er vi henne nu? Vi er i Twilight Forest, og vi er lige ved siden af det sted, jeg rent faktisk gerne med ind. Det er fordi, jeg har så mange levels, som I kan se. Jeg kunne godt tænke mig enchant. Men jeg skal bruge en masse bøger for enchant. Så jeg vil egentlig gerne derind og hente en masse bøger. Der er en masse bøger inde i det her. Men det er boss nummer 2, der er derinde. Så vi skal klare boss nummer 1 først i Twilight Forest. Den anden dimension, jeg ved ikke, om I er kendt med det her, men... Det er en anden dimension, og den første boss, den er lige derovre, faktisk. Så lad os prøve at smutte derover og se, om vi kan snakke med ham. Det bliver aldrig lyst i den her dimension, skægt nok. For hvis I kigger i questbogen, så helt nede i bunden hernede, Twilight Forest, der kan I se, hvad det skal. Og der står her, hvordan du laver en portal. Der står faktisk, at du skal putte blomster rundt om, men det var så det. Yes, og Thor vil give dig et tegn, hvis du gør det rigtigt, nemlig at lynen slår ned. Okay, så fik I... Jeg tror,
tror, det er ham, der har lavet modpackens hoved. Så, og der kan du så også se, hvad er det næste, du skal. Det første, du skal, det er, at du skal finde Nagaen. Det er den første boss. Og det er Nagaen, han bor inde i den der, vi så på kortet. Hvor er den henne nu? J? Den er derovre, så vi skal lige forbi det her. Er det her sum? Det er det sikkert. Og jeg kan ikke svømme igennem den. Jeg kan prøve. Det kan godt være, det her, det kommer til at gøre ondt. Jeg har ikke adgang til Twilight Swamp endnu, og det er den, jeg bare er mere i lige nu. Og det vil illustrere den ved at lave de her partikler her. De der op. Og jeg tror nok, de gør ondt, men jeg håber, jeg kan. Jeg er bare unlocked, hvis jeg siger det. Check your advancements. Det er vi ikke kommet dertil nu. Men jeg tror nok, vi kan svømme under den. Ha, sådan. Okay. Ikke anbefalet. så skal vi så op her. Hvorfor? Det var da underligt, at vandet sådan går. Hvad sker der her? Underligt. Nå, det er også ligegyldigt. Nu er vi herovre. Jeg skal nemlig ind og snakke med ham her. Der er kun en måde at komme herind på. Der er ingen dør nogen steder, så vi åbner bare her. Og så skal vi finde ham. Han er inde i midten. Der. Nu spawner han. Jeg ser hans boss bare oppe i toppen. Og der er han. Og den nemmeste måde at nakke ham på, det er faktisk bue og pil. Jeg har desværre ikke ret mange pile, så det kan jeg skal holde lidt igen. Han hærger alt i der. Prøv at se, han hærger alle tingene. Det kan faktisk være, at jeg lige skal slå min magnet til. Bare sådan, så jeg samler mine pile op igen. Au, hold op med det. Hold ikke mærke til, at jeg spiser automatisk. Jeg har ikke spist, siden jeg puttede den der på. Og selvom jeg tager masser af skade, så falder min health, ikke? Og det er fordi, min backpack spiser for mig. Det er rigtig fedt. Det er bare en ting, der er mindre at bekymre sig om. Nu har jeg ikke flere pile. Kom her. Kom herned. Au. Stå stille. Jeg er ikke færdig med at slå dig ihjel. Sådan. Jeg tror, jeg så en pil her, han er misset med. Okay, så fik vi ham. Og vi samlede en masse skrammel op, han er ødelagt. Men det, der er vigtigt herinde, det er, at vi skal have hans hoved. Og så er det de her nakkerskæl, så dem skal vi måske bruge senere. Men vi kan lige smide alle de her ting fra os, vi ikke skal bruge. Alt det der. Den der har vi ikke brug for. Vi gemmer de der ting. Det der, det er en shader grabbag hedder det, og så får du sådan en shader, du kan putte på et eller andet emergency engineering item, og jeg bruger dem aldrig, så jeg smider dem bare væk. Fik et gul hjert, det er en boss, et boss hjert, det er rigtig godt. Sådan, nu har vi nakket den første boss, og det fortæller den os herinde. Og så foreslår den, at vi skal gøre de her ting her. Men det vi nu skal gøre, det er, at vi skal over i det her tårn her, vi så, og det var jo lige derovre. Så skal vi tilbage til nu. Hvor er vi hen? Vi er her nu. Nu skal vi tilbage til det her tårn, eller vi skal finde et andet tårn. Men jeg vil egentlig helst herovre, fordi der er vores portal. Så jeg løber lige tilbage. Så er vi her tilbage, og nu er der ikke længere det der beskyttende område omkring det. Så nu skal vi se, om vi kan komme her ind. Okay, her ved dig. Og skal vi lige clear det her om, hvis vi vil lyse lidt op her. Løb her i midten, og der er bare masser af monster herinde, men det gør ikke noget for nu. Nu løber jeg så langsomt, og jeg er blevet kødst, eller hvad der er. Okay, de her bøger her, de dropper papir og bøger, det er faktisk ret fedt. Altså de her flyvende bøger, de spawner over det hele ind i det her tårn, de er ret irriterende. Jeg vil ønske, at jeg havde et bedre våben, eller en bue med pile i. Sådan. Nu fik jeg et godt item her. Og her er nogle af de her bookcases, jeg snakkede om. En vein miner vil lige. Gå herind og komme lidt i fred. Jeg ved ikke, nu har jeg mit svær knækket. Okay. Er der efter mig? Okay. Jeg har taget ekstra med. Jeg lige koncentrerer mig lidt her, så vi dør. Sådan. Er der noget herinde, vi skal have? Der er flere bookcases. Er der ellers noget? Nej, det er ikke sådan noget. Vi fik et item her. Hvad er det her? Det er den lilla. Det er egentlig rigtig gode. Total speed armor. Ja, den er meget bedre. Sådan, så får vi noget mere speed. Godt. Så kan vi løbe lidt hurtigere. Der har ikke noget, vi har været der. Der var dig. Sådan, så kan vi tage. Jeg kan ikke nå derovre.
skyld. Jeg glæder mig til at få noget andet end den der protopude der. Nej, hvem? Ej. Kan du se, jeg er i gang med noget her, din bums. Hvordan kommer vi derop igen? Der er det, jeg kan nå dem herfra. Ja, og så hvis vi lige slår den her til, så samler vi det hele op. Der er et par stykker deroppe, men det gør ikke noget. Okay, vi kom ind der. Hvor mange har vi nu? Vi har rigeligt her. Ja, vi kan gå videre ind. Der er mange andre gode ting derinde, men jeg vil egentlig bare lige her i starten have nok til at få på lavet et setup, så vi kan enchant. Så er vi hjemme igen her. Dejligt. Så kan vi lige sove, og så lave et enchantment table, og nu skal jeg slukke min magnet og rydde op af mine tasker igen. Så er vi hjemme igen. Lad os se, om vi kan finde ud af at lave sådan en af de her. Sådan. Så det er meget hurtigere at gå derind i Twilight, end at breed alle de der mange køer, vi skulle bruge. Så vi gør lige sådan. Og så kan vi bare... Jeg ved godt, det er mere, end der er behov for, men det gør ikke noget. Jeg er rig på den måde. Og så kan vi smide det der ind. Det bliver herinde i den her modpack. Det er ret fedt. Kan vi få noget godt her? Leech 3, det er godt. Det er til et svær. Hvad kan vi på vores svær? Smite 4, det er måske meget godt. Og Soulbound. Soulbound betyder, at når du dør, så bliver det på din krop. Det ligger ikke i din kiste. Looting 3, det er måske meget godt. Unbreaking på en bue. Og Power 4, det er rigtig godt. Hvad kan vi på vores skål? Unbreaking 3 og Efficiency 3, det er rigtig godt. Jeg fandt den her i en kiste. Den er grå. Den er ikke så god, men det er meget bedre end ingen diamanthakke. Hvad kan vi få på den her? Riptide? Nej tak. Quick Draw kan vi måske godt tage. Hvad med her nu? Efficiency 3, Fortune 1. Måske Fortune... Ja, eller den der jeg ramte siden jeg ramte. Det var ikke så godt. Nå. Ja. Undskyld. Se, jeg har også fundet noget andet her. Jeg fandt nemlig en af dem her. Eller først på en 2. Og så skal vi have en grind stone. Sådan en her. Så skal vi have pinde og en slab. Pinde har vi. Hvad skal den slab? Så skal vi have dem herovre. Hvor er de hen? Der. 1, 2, 3. Boop. Så skal vi have dem her. Og har vi så nok nu? Hvad er det der? Og det er bare planks. Okay. Sådan. Så kan vi nemlig tage dem her med herned. Jeg har bare sat det op hernede under. Fordi det regnede, og det synes jeg er træls at se og høre på. Alt det her, det er midlertidigt. Fordi indtil vi får bygget et hus og sådan noget. Men for nu, med den her grindstone, så kan jeg tage den der enchant af, jeg kom til at lave. Og så kan vi se, hvad vi kan få i stedet for. Fortune 2, det vil vi gerne have. Men vi skal lige op til level 30, og det har vi ikke endnu. Men vi fik den her quick draw. Decreases the amount of time need to fully draw på, så du kan skyde hurtigere med din bue. Så kan vi lige putte på her, når vi nu har fundet den. Okay. Og det, var det ikke det? Har vi lavet mere herinde nu? Vi har været i Twilight, og vi har nugget, og vi har fundet en af de der dyr. Okay, det var bare derfor. Vi har ikke nugget ham der endnu. Det er også okay. Men vi har fundet en masse ting. Vi har ikke fået bygget noget i dag, men jeg synes, vi har nået en masse små praktiske ting. Se, der er noget mere læder her. Det var bare fra de der, hvad hedder det, zombie drops. Det er rigtig fedt. Og min magnet har vi fået lavet, det rigtig godt. Så det var vist det for i dag. Jeg håber, du kunne lide afsnittet. Vi ses næste gang. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.